Ah! Okay. Altså, den dag mit hår, det sidder godt på DBTV, så giver jeg fandme en kage. Hej og velkommen til DBTV. Det er blevet onsdag. Hver onsdag udkommer DBTV. Og DBTV er til dig, der er modig og en lille smule skæv type, som godt ved, at rejsen mod succes og drømmeliv, den går indad. I dag skal vi snakke en lille bitte smule om skam. I går havde jeg en meget, meget lidt Pharrell happy dag. Meget lidt happy dag. Jeg havde faktisk en dag, hvor jeg overhovedet ikke kunne se mig selv. Jeg var fuldstændig blændet, for jeg kunne ikke se min egen værdi. Jeg kunne ikke se, at jeg var noget værd. Et af mine hovedbudskaber, når jeg er ude og holde foredrag hver eneste dag. Vi er ikke vores historie. Uanset hvad du har været igennem, så er du ikke det, du har været igennem. Du er det, du vælger at gøre med det. Fordi jeg føler virkelig, at jeg lever mit eget drømmeliv. Og det betyder ikke, at alt er nemt. Det betyder, at der er ting, der er fucking svære stadigvæk. Og det vil du blive ved med at være. Fordi det er livet. Sådan er det at udvikle sig. Der vil hele tiden være nogle ting, hvor vi skal dele med livet. Hvor vi bliver stillet over for nogle udfordringer. Og Gud giver sine sværeste kampe til de bedste og dygtigste soldater. Og det er dig og mig. Du er sådan en, der er en skæv type, og du er sådan en, der er en modig type, ellers så var du fandme ikke tunet ind på den her kanal. Jeg lover dig, jeg sad i går i min seng og googlede noget, der hedder Freja-centeret i Esbjerg. Og det er et sted, hvor man kan ringe hen, hvis man er voksen, og man har været igennem overgreb som barn, og har senfølger af det. Og det er jeg. Og uanset hvor meget business jeg gerne vil være, og hvor meget jeg gerne vil brænde igennem, og hvor meget sådan konsulent jeg nogle gange kan komme til at føle mig, hvor jeg kan ikke leve fra min fortid. Det betyder ikke, at jeg er min historie, men jeg er nødt til at acceptere det sted, jeg kommer fra. Jeg er nødt til at acceptere, at det at være overgrebsoffer og have været igennem de ting, jeg har i min barndom, det vil altid være en del af den her pakke. Det betyder ikke, at jeg behøver at lade mig slå ud af det. Men når jeg for eksempel har dage som i går, i stedet for at mærke skammen, og i stedet for at skamme mig over at slå mig selv i hovedet med, ved du hvad, at du ikke er kommet videre, og prøv at høre nu, du hjælper andre mennesker med at vende deres liv på hovedet og skabe succes og få drømmene til at leve og blomstre og inspirere andre. Og så ligger du der, og du er ikke til noget som helst. Du ved, egetræ op i hovedet, ikke? Og hvor jeg tænkte, hvis jeg ringer derover, så giver jeg mig selv ret i, at jeg er min historie. Så vil jeg altid være det der overgrebsoffer. Og så slap jeg. Og så græd jeg. Og jeg endte med ikke at ringe, fordi jeg blev ringet op af Danmarks Radio midt i det hele. Fordi jeg skulle lave noget radio for dem. Og jeg var sådan tænkt, nå jamen det er jo også din historie, Anne. For helvede mand, du er jo også en, der er i radioen. Du er også en, der laver DBTV. Du er også en, der laver alle de her ting. Du er ikke din historie. Men det er okay at have en off-dag, eller nogle off-minutter, eller nogle off-timer. Næste gang du skammer dig, så skal du kaste lys over din skam. Og hvad betyder det? Det betyder at sige det højt. Hvis du ikke har lyst til at gøre, ligesom jeg gjorde i går, hvor jeg tog alt det, jeg følte i går, alle de grimme ting, de grimmeste ting, du ved ikke, de der light pæne, sådan, jeg har lidt en off-dag, de der sådan, jeg fucking ved ikke, om jeg har lyst til at leve mere, fordi jeg synes, det er mega træls at være mig, og pis træt af at være overgrebsoffer, og du ved, alle de der gamle ting. Jeg tog det hele, skrev det ned på en statusopdatering og smed det på Facebook. Og så tænkte jeg bare, du kan miste kunder på det her, du kan blive dømt af hele verden, du kan lege. Ved du hvad? I don't care. Jeg er ligeglad. Jeg er så ligeglad. Hvis jeg mister kunder på det her, så er det ikke de rigtige kunder. Fordi det, jeg står for, og det, jeg arbejder med, det er, at vi skal finde ind til os selv, at vores styrke ligger i, at vi tør at stå ved os alt det grimme, også alt det fantastiske. Jeg fik en storm af opkald og sms'er, og jeg følte mig simpelthen så rummet, og så, jamen, jeg kan ikke beskrive det med ord, altså. Det var som om universet bare tog fat om mig, min ring af kærlighed, og sagde, jeg passer på dig nu, men hvor er jeg fandme godt nok glad for, Anne, at du har valgt at stå ved det. Og det er det samme, du skal gøre. Og jeg siger ikke, at næste gang du skammer dig, at du skal udbasonere hele din skam på Facebook, det er ikke det, jeg siger. Det behøver du ikke gøre, det er kun sådan freaks som mig, der behøver at gøre det. Men det, du skal gøre, det er, at du skal sige det højt. Du skal fortælle til nogen, hvordan du har det. Hvis du ikke kan skrive det, så sms det, eller mail det, eller send en brevdue, eller gør noget, men du må ikke være alene med din skam. Det er så vigtigt, at du siger det højt. Det er så vigtigt, at du deler med andre. Og du skal tænke på, at det er ikke kun for dig selv, du skal dele det, din skam med andre. Det er faktisk også for andre. Fordi lige så snart du har turet og vist din sårbarhed, der hvor vi er allerstærkest, og hvor vi er de største lysende stjerner, det er, når vi tør stå fuldstændig og aldeles nøgent ved,
Jeg er også sådan en, der skammer mig. Lige så snart du gør det, lige så snart du viser den her skam, så går du ind og giver andre tilladelse til at gøre det samme, og så gør du ikke bare en forskel for dig selv og for dit hjerte, men også for alle de mennesker, du har omkring dig. Det kan være dine børn, dine veninder, din mand, din kæreste, dine arbejdskollegaer, dem, der følger dig på Facebook. Tur og vis din skam. Tur og vis verden, hvordan det ser ud. Og i gamle dage, der havde jeg det sådan, at jeg skulle beskytte verden mod min skam. Jeg var bange for, at hvis jeg viste den til nogen, så ville jeg blive udelukket af fællesskabet, eller jeg ville besudle verden med min klamme, ulækre, vamle skam. Hvor i dag har jeg det sådan, jamen, skammen er den knap, jeg skal trykke på, når jeg mangler at få kærlighed, fordi jeg har glemt at give mig selv kærlighed i en længere periode. Så på en måde er skammen faktisk en af vores allerbedste venner. Det betyder ikke, at den er fantastisk, og det betyder ikke, at vi ikke skal takle den, for det skal vi. Men kast lys over din skam. Det er så vigtigt, at vi kaster lys på skammen, at vi deler den. Fordi det er der, vi kan tage hinanden i hånden og se hinandens hjerter, fordi vi kan forholde os som mennesker til hinanden. Og ikke som ja, powerful, enlightened beings, hvor alle de der ord, hvor jamen, ved du hvad, vi er bare mennesker. Altså det er vi virkelig bare. Og lad os nu vise hinanden, hvad vi er lavet af. Det åbner op for kærlighed og for fællesskab og for nærvær og for autenticitet. Så det, du skal gøre næste gang, og jeg vil faktisk opfordre dig til allerede i dag, fortæl en lille bitte skam til nogen. Og hvis du er rigtig modig, så går du ind på annedeppe.com/blog, og så deler du, hvad er det, du skammer dig over. Det behøver ikke være stort og voldsomt. Jeg læste, at der var en, der dømte andre for at bruge skyllemiddel. Det kan også være en lille bitte skam. Men begynd at sige det højt. Jeg vil helt vildt gerne skabe et forum, for at vi kan snakke lidt om de her ting. Så kom ind på annedeppe.com/blog og del, hvad skammer du dig over. Uanset om det er en lille skam eller en stor skam, så sidder jeg på den anden side og glæder mig sindssygt meget til at tage imod den der skam og sige, ja, velkommen på den anden side, hvor vi er sådan nogen, der siger skammene højt og deler dem, fordi vi ikke vil betale skammens pris. Skammens pris er tab af kærlighed, af nærvær, af venskab. Skammens pris er at distancere os fra os selv. Skammens pris er at lukke os selv inde og lukke resten af verden ude og isolere os selv. Vi betaler med kreativitet, med overskud, med glæde, med livsglæde, med livskvalitet. Der findes ingenting i verden, der er værd at skamme sig over. Som altid en freaking fornøjelse at dele Deppe TV med dig. Hvis du kunne lide videoen i dag, så gør mig en kæmpe, kæmpe tjeneste og del den med resten af dit netværk. Post den på Facebook, smid den ud på Twitter, smid den op på din blog, hvis du har lyst til det. Brug den i undervisningen, det ved jeg, der er nogen, der gør. Det er så mega fedt, når du deler min video med resten af verden. Den gør kun en forskel for dem, der ser videoen, og lige nu er det dig og mig. Og lur mig, om der ikke sidder nogen i dit netværk, der godt kunne bruge en lille opsang, en lille kærlig spark i nummeren, i forhold til at ikke at skamme sig længere. Tusind tak, fordi du tunede ind i dag. Verden bliver kun et bedre sted af, at du starter hos dig selv. Og du gør en lille bitte smule anderledes i dag for at skabe et bedre liv for dig selv. Så du inspirerer resten af verden til også at tage et lille bitte skridt for sig selv. Og gøre noget anderledes, som skaber en bedre verden i morgen. Åh, den var lang. Som my man Michael Jackson siger, verden bliver kun et bedre sted af, at du starter med dig selv. 'Cause I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his way. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself and make a change. La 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 la. Ooh. La la. I'm starting with the woman in the mirror, og du skal gøre det samme. Så start med at komme ind på bloggen, fortæl om skammens pris, del det med resten af verden, og så glæder jeg mig til at se dig igen i næste uge til Deppe TV. Ha' det godt så længe. Hej.